Hej alle sammen og velkommen til den her video fra Viborg Kropsterapi. Mit navn er Jesper, og jeg er kropsterapeut og er også ejer af Viborg Kropsterapi. Hovedpine. Det er noget af det, vi godt kan døje med efter årets sidste dag, altså nytårsaften, når vi har drukket lidt for meget, eller hvis vi døjer med migræne, eller vi døjer med anden form for spændingshovedpine, eller hvad det nu kan være. Det kommer tit af, at vi trækker skuldrene op, og vi er måske lidt stressede, eller vi får ondt i nakken, at vi har nakkespændinger, som gør, at blodet ikke kan cirkulere ordentligt rundt. Og derfor har vi behov for også ligesom at afhjælpe det, så at spændingerne kan give slip, og så blodet kan strømme lidt rundt. En af de mest gængse ting, man kan gøre, det er, at man kan tage 2 fingre og stikke tændingerne på sig selv. Og så kan man rotere rundt. Og man kan rotere den anden vej, hvis man vil. Det er lige meget, hvad for en vej man roterer. Så tryk godt ind, så man mærker det. 30 sekunder. Og så rotere rundt 30 sekunder. En anden ting, man kan gøre, som også er rigtig godt for en selv, det er, at man kan tage sine fingre, lige dreje dem en gang, sådan at de sidder oppe i panden her. Og så træk tommeltotterne godt ud til siden. Det gør, at blodcirkulationen op fra hovedet af ligesom også får lov til at brede sig ud. Du kan tage dine fingre, stik ind i kæbepartiet her, fordi kæben kan godt spænde op, når man er frustreret. Og man kan godt være frustreret over sådan en gang hovedpine. Så derfor kan man stikke ind, lige finde det øverste led, man åbner. Der. Og mærke, hvor det er, at man åbner og lukker. Så trykker man ind, trykker til. Det skal virkelig, så man kan mærke det. Jeg kan godt mærke det lige nu. Og rotere rundt 30 sekunder, tryk ind 30 sekunder, og rotere rundt i 30 sekunder. Den sidste, jeg vil vise, det er, at man kan gå herunder. Man kan lige gå under øreflippen, og lige her, hvor kæben sådan lige skiller her. Der sidder der en muskel, man kan trykke ind i. Og den kan man trykke godt ind i. Og man behøver ikke trykke hårdt, man skal bare lige kunne mærke den. Det er en hostemuskel. Den gør også, at hvis man har slim i halsen eller andet, så hoster man. Og dermed afhjælper den også lige nogle andre ting. Så de her tiltag kan man ligesom gøre for sig selv i forhold til, hvis man døjer med hovedpine, og se om ikke det afhjælper en lille smule. Tak fordi du så med. Hvis du stadigvæk døjer med hovedpine eller migræne eller andet, og du ikke kan få det her til at give slip med de her øvelser, så er du meget velkommen i min klinik. Hele januar måned kører jeg et tilbud, der hedder første behandling for 350 kroner. Normal pris 650 kroner. Og har du brug for flere behandlinger, har jeg selvfølgelig også klippekortsordninger, som gør, at man kan gøre det noget billigere. Så tak fordi I så med. Og rigtig godt nytår til alle sammen derude. Vi ses.